Og så siger vi velkommen til lodtrækning af vores lille konkurrence her. Det er den første konkurrence, Green Adventure har lavet på vores nye side, så vi håber selvfølgelig, at der kommer flere ind, som synes godt om vores side. Men den her gang, der handler det om 2 pladser på vores fantastiske introdag til Havkirk. Og til at hjælpe mig med at trække ud i dag, der har jeg Pil, som selvfølgelig er min ældste datter, og hun vil lige hjælpe med at trække et nummer. Kan du trække et nummer her, Pil? Mm? Har du et nummer? Ja. Og det giver du bare mig. Og så kan du se, hvad står der på det? Der står nummer 152. 152. 152. Så skal vi se, hvem det er. Fordi så går vi herind på vores administratorpanel på Facebook. Og så tæller jeg til nummer 152. Og nu ved jeg, at der er 154, som deltager. Konkurrencen er 154 inde på vores side lige i øjeblikket. Vi vil selvfølgelig gerne have rigtig mange flere, så I må gerne dele med jeres venner og bekendte. Nu skal jeg lige load op her en gang. Og det kan jeg godt lige tage sin tid. Og så kan jeg hurtigt gå ind her og se, at nummer 152, det er Jakob Tøtrup Kjærsgaard, og det er Jakob Tøtrup Kjærsgaard, som har vundet den første plads på vores introdag. Og Jakob, du får selvfølgelig at vide, hvordan og hvorledes her senere på en mail. Så tillykke med det, Jakob, og vi glæder os til at se dig.